Hey. Til. Kød. Du har glemt, hvad det hedder. Oh shit, vi er hurtige og tykke. Nej, du fra starten af. Ja, men det var fordi, det gjorde det der igen. No. Så jeg ikke kunne bevæge. Hey May, har du opdaget, at der er en, der snakker ved at vinde? Ja, han er også mega god. Ham der den orange. Nå, han gjorde sådan. Nej! Lige røven på mig. Yes, jeg nakker ham der den orange. Nej, han gjorde så blev Speedy. Speedy Gonzales. Nej, så går den ind på det der, Jan. Prøv at se. Så jeg drejer udad. Shit, hvor er det nederen. Jeg kunne have kommet på faste. Jeg nakkede ham den orange. Jeg gjorde den orange langsom, men det dræbte ham ikke. Du gjorde også mig langsom, du. Du gjorde også altså langsom. Jeg blev ikke langsom. Nej! Kom nu. Okay. Nej, det gør sådan, at ved at være vild. Kampen orange er mega vild. Ja. Den første, der skal dø, er orange. Nej, Jan, du gjorde lige sådan orange vent. Nej, Jan. Du kunne have gjort, så orange ikke vandt. Han døde som den anden. Nej, Jan. Nå, nu ser vi altså. Så går han derud. Nå, Vi prøver igen. så trykker jeg bare lige hernede. Nej, du står ikke med. Hvem er du? Jeg er bare lyseblå. Jeg ved ikke, hvem jeg er med. Vi begynder ikke nu, mand. Nå, men jeg er stadig klar. 3, 2, 1, go! Hvem er jeg? Jeg er... Er du? Hvem er jeg? Jeg er den lille igen. Jeg er lyseblå. Du er en lyseblå. Nej, jeg døde som den første. Nå! Fuck, jeg er Speedy! Jeg var Speedy Gonzales. Og mange tak, nu er jeg blevet tyk. Siger det. Hey, jeg gør lige Speedy Gonzales. Nej. Det gør som man er omvendt. Ja, og min controls. Blå vand. Det er meget. Nej, Nej, mate, du gjorde mig også langsom. Nu bliver du Speedy Gonzales. Nej! Så blev jeg... Ja, jeg nakker dig. Nej! Nej, jeg nakker også mig selv. Nej, jeg var lige ved at vinde. Jeg var lige ved at overleve. Hvor dumt. Syv.
Au. Vi lægger bare noget. Vi lægger bare de sidste. Jeg vil bare ikke dø som den første. Jeg skal bare have et point. Jeg døde af den første. Jeg synes den første. Jeg nakkede en. Men synes du, det er nice, Curfy var på mig? Ja. Så ja. I skal også huske at smide et like på den her og abonnere, hvis I vil se mere. I skal gøre på alle videoerne. Yes, jeg vandt igen. Woohoo! Vand. Så kører vi. Nej, så lækker den. Nej, så gik den ind på det, og så drejer min bare rundt. Det er derfor, jeg lavede den der cykel. Janni. Nej, Jan, du var den anden. Okay. Jeg er snart over i dig. Jan, vi skal nakke ham, der den grønne. Hvad for en grøn? Den grønne? Ah, okay. Nej, hvor er det nederen, så drejer han lige rundt. Fisk. Ham den orange, han er mega vild. Nej, det var han så ikke. Nej. De er mega syge, dem vi spiller mod. Aha, Morten ham den orange, han var død. Nej. Det er fordi, at han ikke er med mere. Nå. Hvad gør det der, så man kan gå der, og så... Nej, hvor er jeg dum! Der kommer en ny en med. Nej, jo. Der er ikke kommet nogen nye med. Nå, jeg synes bare, det var. Nej, Janni! Nej, det var ham den blå. Jeg tror, det er dig. Det er dig. Nej, det er den der mand, som der gik ud. What, vi er de eneste, Jan? Det er allerede. What, du vandt? What the fuck, Jan? Ups. Det er kun os to, Jan. Yes. Nej, stop. Killed. Amen. Nu bliver du langsom. Nej! Amen. Fuck, hvor er du heldig. Ej, Jan, du må jo ikke vinde. No. Jeg er klar. Blærsfolen. Mange tak, fordi du gjorde mig tyk. Det var meget dejligt. Jan, jeg synes, der var nogen, der banker på. Nej, I har en ringklokke, ikke? Jo. Okay. Nu hører jeg. Hej, mor. Nå, ja. Ja, det er fint.